Er du klar til at tage din fremtid seriøst? Handelsgymnasiet er serious business. Vi zoomer helt ind på samfund, handel, kultur. Vi klarer de lange eksamensnætter med stærke venskaber. De sværeste udfordringer med de største oplevelser. De bedste 3 år med ambitiøse studier og minder for livet. Vi bliver rustet til en digital og international fremtid, så erhvervslivet ligger åben for os. Lige meget hvor vi er, hvem vi er, bliver vi klogere på os selv og vores drømme. Vi øver os i at tænke nyt, sætte gang i ting, få et stærkt fundament for at skabe forandring. Spring ud i det, mød verden og tag din fremtid seriøst med Handelsgymnasiet. Det er serious business.